Prøv lige at se, om du kan så, det står. Han ser død ud. De er i gang. Det har bare ikke gjort igen, men. Hallo? Jeg bliver sgu aldrig fat med den her. Til et halvt minut nu. Det her, jeg synes, han bliver så. Han er rundt for sig. Ej, det er det, der burde ske mod ham. Fuck, godt tidspunkt. Stop egentlig. Så filmer du i 3 timer, hvor det gør det her. Det er bare spændende, det der 3 timer. Hvor en fanden der rundt for sig der. Det Og håber bare jeg. kigge på sådan en, der drejer rundt i 3 timer, så man der. Kan der ikke noget røv? Når det er sådan et tabu. Og få en tur til sit eget. Jeg forstår det ikke.